Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og velkommen til Politisk Magasin Indefra. I dag har jeg fået besøg af folketingspolitikeren Michael Aastrup Jensen fra Venstre. Velkommen til. Jo, tak. Og Michael, det er jo lige op over med, at der skal være valg. Har du ventet længe på det? Ja, det har jeg faktisk. Vi går så at sige næsten helt til grænsen, tror jeg, i forhold til, hvornår valget kommer. Og derfor har det jo været næsten 4 år, og det har også været 4 spændende år. Fordi meget er der sket i dansk politik, men det har i hvert fald ikke været kedeligt. Med både en smal venstre-regering, som så blev noget bredere, da Liberal Alliance og Konservativ kom med. Og der har vi jo det der, skal vi sige, kæmpe flertal på en enkelt. Så det har været lidt for spændende en gang imellem. Og det kræver vel også en hel masse arbejde bagom for at få tingene igennem. Jeg går ikke ud fra det hele, det sker i Folketingssalen. Det er vel i lokalerne rundt omkring på Christiansborg, man egentlig får de her aftaler på plads. Og oplever man så også nogle gange, at der er nogen, der løber for de aftaler, når man så når frem til, at det skal stemmes om? Altså faktisk til forskel fra, da jeg sad i Randers Byråd som borgmester der, og så til i Folketinget i dag, der er faktisk en verden til forskel. Fordi i Randers Byråd, der slås vi næsten hele tiden. Og der slås vi også, når kameraerne så at sige er slukket. Men i Folketinget, der er der en eller anden, skal vi sige, spilleregler. Om at der kan man godt stå og slås, når kameraerne er der, men når de slukker, jamen så er vi kollegaer på godt og ondt. Altså, jeg er rigtig gode venner med flere fra Enhedslisten og fra SF og Socialdemokratiet, og det er altså godt, fordi det gør også, at man snyder ikke hinanden. Man stikker ikke knive i ryggen på hinanden, fordi vi respekterer hinanden så meget, at det gør man ikke. Så jeg har faktisk ikke oplevet det. Selvfølgelig er der en gang imellem, hvor vi måske går lidt forkert af hinanden, men decideret bryde aftaler, det gør man ikke. Altså, der er sådan en Christiansborg uskrevne spilleregler om, at sådan går man til stregen, men aldrig over. Og det er vel også en god regel at kunne føre videre ud i samfundet, det her med, at man godt kan være uenig om nogle ting og have forskellige retninger, man vil i, men man behøver ikke at slås og skændes, som man for eksempel ser sydpå nogle gange fra parlamenterne dernede. Lige præcis. Altså, jeg tror aldrig nogensinde, der har været en slåskamp i Folketinget. Det eneste, vi har slåskamp om, det er en verbal diskussion om, at der skal være tilladt, at babyer er i folketingssalen eller ej. Eller om det danske flag skal hænge. Eller det danske flag skal være. Det var også en stor debat om. Nu er det der jo faktisk, men ikke helt så fremtrædende, som nogle af os gerne vil have. Men det er heldigvis inde i Folketingssalen. De her ting, der er kommet op her med, om man må have babyer og i hele taget med flaget, er det fordi, man er blevet en lille smule skarpere, fordi det er Pia Kjærsgaard, der sidder i stolen? Altså, Pia har sat sin fingeraftryk, og hun er anderledes. Altså, hun respekterer ikke uorden på nogen måde. Det vil sige, hvis man snakker lidt for meget, som man godt kan, når der er rigtig mange mennesker i et forholdsvis lille lokale, som Folketinget faktisk er, det respekterer hun ikke. Så slår hun hårdt ned, og hun slår også hårdt ned i forhold til det, vi har set med baby og andet. Og ved du hvad, på en eller anden måde kan jeg faktisk godt lide det. Fordi det her, det er jo ikke bare et eller andet tilfældigt mødelokale et eller andet sted i byen. Det er stedet, hvor vi laver Danmarks lov. Og derfor skal der altså også være nogle spilleregler, som alle respekterer, og som alle også håndhæver. Og det her med at skabe de her love og de her regler, hvor meget har du selv været med til at skabe inden for de sidste 4 år, hvis du skal nævne nogle eksempler? Altså, jeg har jo været Venstres udenrigspolitiske ordfører, og det betyder, at det er mig, der så at sige er med på alt, hvad der foregår ud for landets grænser. Og det vil sige, hver eneste gang vi sender soldater i kamp, hver eneste gang vi gør noget i forhold til det sådan udenrigspolitiske, jamen, så er jeg inde over på alle måder. Og det betyder også, at jeg er en af dem, som faktisk har færrest lovforslag nede i Folketingssalen. Men når jeg så endelig har dem, jamen så er det nogle af de absolut største debatter, vi har. Altså, skal vi sende soldater i kamp i Irak, da vi bekæmpede Islamisk Stat? Jamen, der var jeg inde over lige fra starten af. Og i forhold til diskussionen om flygtningeområdet, er jeg også meget inde over, hvor jeg indførte, eller fik held til at få indført noget for noget. Forstået på den måde, at når vi sender udviklingshjælp til et pågældende land, jamen så skal det pågældende land også tage imod deres egen borgere, hvis vi sender dem ned tilbage som afviste asylansøger. Det var en af de helt store udfordringer siden 2015, hvor der var rigtig, rigtig mange mennesker, der kom til Danmark, men hvor rigtig få af dem faktisk havde krav på asyl. Rigtig mange var det, man ville kalde migranter, det vil sige folk, der kommer op, fordi de ikke har noget job derhjemme eller noget andet. Og de fik afslag på asyl og skal så sendes tilbage. Men der har vi altså lande, der simpelthen siger, fint nok, men nu er det altså jeres problem. Vi vil ikke have dem tilbage. Og der er det, jeg siger, det nytter ikke noget, man på den ene side kan sige det, og så på den anden side sige, men tak for resten, for I sender penge til os. Sådan fungerer verden ikke, ifølge mig. Det er ikke sund fornuft. Sund fornuft vil være at sige, hvis I tager imod vores penge, skal I også tage imod jeres egen borger. Og det er noget, det vi kalder noget for noget.
Og det har vi nu indført. Og faktisk åbnet op for, så der er flere og flere af de afviste asylansøgere, som kunne komme tilbage. Så det er noget af det, jeg er rigtig glad for at lykkes. Og nu siger du sund fornuft. For mig, så synes jeg bare, jamen, hvorfor har det ikke altid været sådan? Det er jo sund fornuft, at hvis man render rundt og giver en masse penge til et land, ja, så skal det også følge de spilleregler, der nu må være internationalt. Ja, altså, og det er jeg helt enig i. Men noget af det, jeg opdagede efter mine mange år i dansk politik, det er, at der er ikke altid sund fornuft på ret meget. Og det er jo det, jeg så prøver at komme, fordi noget, jeg også har opdaget ret tydeligt, det er jo, at der jo også er rigtig stor forskel på, hvad det er for et bagland, vi kommer fra. Altså, jeg er den der jyske folketingsmedlem. Jeg bor også i Jylland. Altså, jeg er jo faktisk det eneste venstre-østjyske folketingsmedlem, der er valgt i Østjylland, men som også bor i Østjylland. Mine tre ellers udmærkede kollegaer, som er valgt her i Østjylland, de bor her ikke. De bor simpelthen på Sjælland. Og noget af det, jeg kan mærke, når vi diskuterer, skal vi sige, infrastruktur, vi diskuterer statslige arbejdspladser og alt muligt andet, jamen der er der bare en forskel på, hvor du bor henne. Fordi nu nævnte du selv, altså hvad er det for nogle store ting, som du sådan er glad for? Jamen der er noget af det, jeg faktisk er endnu mere stolt af, det er også, hvad jeg har fået skaffet til Østjylland. Altså udvidelse af E45, statslige arbejdspladser til området, 3 millioner til Randers Egnsteater, alt sådan noget, som er rigtig godt. Og det er ikke, fordi jeg er blevet socialist og bare siger, at statslige penge er godt, men det er fordi, hvis vi skal gøre noget ved den her ubalance, der er mellem Øst-Danmark og Vest-Danmark, hvor vi bliver lidt glemt herovre i Vest-Danmark, så er det altså også nødvendigt, at der er Folketinget, der går foran. Og der er det altså bare, det gør en forskel, hvor du bor også. Og er det ikke lidt farligt, man kan sige, nu er der en af dine kollegaer derinde fra Dansk Folkeparti, der gerne vil have en omfartsvej op til Maja. Han er jo også lokal om noget i hvert fald. Skal man ikke passe på, man vil favorisere sin egen hjemby eller sit eget område? Jo, men jeg ved godt, der er rigtig mange, der godt kan lide sådan at sige, jamen, så bliver man sognerådspolitiker, som om det skulle være noget negativt. Jeg har det på en anden måde, at jeg kan godt lide, at man kan se, hvor det er, man kommer fra. Det er faktisk helt grunden til at stille op i dansk politik. Altså, da jeg sad som borgmester, der havde jeg ikke rigtig nogen at ringe til. Jeg havde en socialdemokratisk folketingsmedlem, han er så siden blevet borgmester faktisk, men jeg havde ikke nogen på blå side, der kæmpede for vores område. Og der var det så, da jeg fik muligheden for det, tænkte jeg, så må jeg jo selv gøre det. Og det er så derfor, jeg har taget det ekstremt højtideligt, jamen det er, at jeg kæmper for mit område. Men så er det den sunde fornuft selvfølgelig også at komme ind. Fordi der, når du nu nævner den der kære omfartsvej omkring mig her, altså der tror jeg, vi alle kan se, det er ikke sund fornuft. Så jeg taler ikke bare om, at vi skal have penge for pengenes skyld. Jeg taler om, at vi skal have løst nogle udfordringer, som vi har. Så når jeg taler om tre spor ude på E45, så er det ikke bare fordi, jeg gerne selv vil kunne komme hurtigt til og fra København. Nej, så er det fordi, jeg kan se trafikmængderne derude gør, at der er behov for tre spor. Det vil Vejdirektoratet også bakke os op om. Og hvis ikke vi får de tre spor, jamen så vil det være et kæmpestort problem for os med flere uheld, meget flere trafikpropper osv., som vil skade alle dem, der kører på E45. Og en anden ting, som jeg sidder og tænker på her, Michael, det er også, at når du prøver at få de her ting ind indført, er det sådan, så du går ud og beder om gode råd fra andre, altså eksperter på området, inden du kaster dig ud i det? Ja, det fordi, gør jeg. Fordi, altså, undskyld, jeg afbryder dig, men det er jo fint nok, at du lægger mærke til, at der er mange biler på E45 mod Randers og op til Randers Nord for den sags skyld. Men der skal jo være et behov. Så hvem er det, du tager fat på af eksperterne? Jamen, jeg tager fat både i, de sådan kvalificerede eksperter, det vil sige folk, der ved noget om, hvor skoen trykker, men også dagligdagseksperterne. Fordi jeg har altid sat mandagen af til at komme rundt i Østjylland. På virksomhedsbesøg, tale med foreninger, almindelige borgere, der skriver til mig osv. Så den er sådan heldig for mig, det er, at det er der, hvor jeg er hjemme og kan tage de her møder. Og der fandt jeg jo hurtigt ud af, at det der med E45, det er ikke bare et problem, det er et eksplosivt problem. Altså, det bliver værre og værre og værre for hver dag, der går. Så en ting er jeg selv mærket til det, men når virksomheden derude simpelthen sagde til mig, jamen hvis ikke der sker noget, jamen, så bliver vi nødt til at flytte. Så bliver vi nødt til at flytte længere ned til trekantsområdet eller et andet sted, hvor der ikke er de samme problemer. Jamen, der kunne jeg godt se, okay, her der trykker skoen. Så til de der dagligdagseksperter, jamen, dem prøver jeg egentlig også at give meget plads til, så de også får deres budskaber frem. Og der kan man sige, at hvis man får udvidet motorvejen her frem til Randers Nord for eksempel, ja, så vil det vel også have betydning for dem længere op nordpå, for det gør jo trafikken lettere op til. Lige præcis. Altså, vi ved alle sammen, at Limfjorden er et problem, så derfor med det tredje tunnel der er rigtig vigtigt, men også fordi både alle dem fra Norge, for den skyld også Sverige, der kommer færgerne ind til Nordjylland, skal hele vejen til Tyskland og omvendt den trafik. Så der er både landsdelstrafik, men så er der også pendling.
Altså, det bliver mere og mere normalt, at folk pendler langt. Altså, der plejer jeg til at bruge min egen hustru som et godt eksempel. Altså, vi bor jo ude i Assentoft, og min hustru, hun pendler hver eneste dag fra Assentoft og så til Horsens, hvor hun arbejder som advokatfuldmægtig. Og altså, så jeg plejer også altid at sige det som med glimt i øjet. Så hvis ikke jeg laver noget med tre spor derude, så tør jeg ikke komme hjem, fordi så bliver jeg slået ihjel af min hustru. Fordi hun om nogen kan give mig forhånds, altså sådan virkelig rapporter om, hvor slemt det er. Og hun kan også bare selv mærke det i den tid, hun har pendlet, at det bliver værre og værre. Og det er specielt på de her tidspunkter om morgenen og på vej hjem, hvor jeg af princip næsten undgår at bevæge mig ud, ikke, for jeg gider ganske enkelt ikke holde de her køer. Ikke? Så det giver jo rigtig god mening. Nu er der gået 4 år, Michael, hvor du har siddet i Folketinget og været med til at vedtage mange ting. Er der noget, du vil fremhæve som noget af det vigtigste, du har været med til at vedtage i den tid, du har været der? Jeg synes faktisk, at de sidste 4 år har været rigtig, rigtig gode, fordi vi fik som sagt det der med E45 på plads, og der hvor kampen var, det var om Randers skulle hægtes på eller hægtes af. Vi oplevede direkte, at Vejdirektoratet og egentlig også Transportministeriet fremlagde et forslag om, at den skulle stoppe ved Aarhus Nord. Og der var det bare, jeg sagde, den går altså ikke, fordi vi har lige så store udfordringer her. Så der er jeg rigtig glad for, at det lykkes, at vi kom med og at nu er med i planen, om det skal være det. Men også sådan noget som støj. Altså, jeg ved jo, at når der er stigende trafik ud på E45, så genererer det også mere støj. Så der har vi heldigvis fået det. Et af bare 4 projekter med i den aftale, det ligger nu ved Helsted og ned ad Hornbæk. Et område, der siden 60'erne bare har haft et ønske om at få lavet noget støjværn. Nu har vi fået det med i en politisk aftale. Og vi mangler stadigvæk de andre områder, ja, men nu er vi gået i gang. Og det synes jeg er rigtig godt. Og så statslige arbejdspladser. Altså, da jeg var borgmester og bare kunne opleve statsarbejdspladser gå nedad i Randers, jamen der har vi nu for første gang i 40 år fået over 20 arbejdspladser. Vi får nemlig 150 statsarbejdspladser, der inden for den næste måned faktisk åbner ned i den gamle skatbygning i Randers. Så vi har fået vendt. I stedet for bare luk, så har vi fået nye statsarbejdspladser til byen. Så det er nok nogle af de ting, jeg er mest stolt af. Det er E45, og så er det statsarbejdspladserne. Nu er det jo et frækt spørgsmål på mange måder. Kan man sige, at de politikere, og jeg må erkende, jeg forstår stadig ikke den dag i dag, at man kan stille op i en kreds, hvor man ikke selv bor, eller i det mindste kommer fra. Det er stadigvæk en gåde for mig. Men kan man sige, at de her politikere, der lever i København, og ikke kommer så meget ud af Københavns område i hvert fald, med mindre at de er ministre og skal til et eller andet sted til et møde, at de bliver lidt for københavner-inspireret. Nu har vi haft al den her snak omkring 24/7, Radio 24/7, og for mig er det faktisk logik, at hvis man giver offentlige midler til en radiostation, ja, så bør den altså også kunne ligge andre steder i landet end bare i København. Hvordan har du det med det, og tror du, der er et problem, at vi har for mange politikere, der er fast bosiddende i København? Jeg ser det som et kæmpe problem, fordi det gør jo, at du handler nede i Irma, som ikke engang findes her over i Vestdanmark. Du har venner og bekendte, der bor og der. Du kommer, så at sige, primært i et område, som er meget anderledes end over ved os. Altså lad os sige det som det er. København er bare meget anderledes end at være i Østjylland for eksempel. Altså mine børn, de går i daginstitution i Randers Kommune ude i Assentoft. Så det vil sige, når jeg kommer ned og henter eller afleverer børnene, jamen så oplever jeg, hvordan det er der. Jeg ved, hvordan det er nede i Superbrugsen, nede i Assentoft, for det der handler og møder folk osv. Det er ikke bare noget, man læser om i rapporter. Man lever selv her. Oplever det på en anden måde, end hvis man bare kommer flyvende til og fra en gang imellem. Så ja, jeg synes, det er et problem. Og det er også derfor, et af mine ønsker er, at hvor du for eksempel ved kommunalvalget, jamen der kan du simpelthen se, hvor det er, folk stiller op. Der vil der stå et navn, og så vil der stå et lokalområde, Assentoft, Dronningborg, eller hvor end det nu er, hvis det nu er her i Randers Kommune. Det kan du ikke se i folketingsvalg. Der står du bare et navn, og så ved du, hvilken parti de stiller op for. Der er lidt mit håb er, at vi på et eller andet tidspunkt, der står der så, ud for mig står der så Assentoft, og ud for de andre står der så, hvor de bor. For det tror jeg faktisk er, skal vi sige, oplysning til borgerne, fordi jeg synes virkelig, det gør en kæmpe forskel. Og der findes vel en mulighed for, at man kan blive boende med sin familie i Randers for eksempel, som du gør, og så have en lejlighed de andre dage i København. Det er jo noget, man blandt andet også får penge for, som jeg lige husker det. Så folk har muligheden. Jeg husker for eksempel en gang, da Claus Hjort Frederiksen skulle stille op, og jeg mødte ham her i Østland for hans grund på sådan en charmetur, og jeg spurgte ham, om han så skulle flytte til Randers, og der måbede han lidt, for det var ikke lige noget, der stod på hans liste. Og jeg
Er det alle partier, der kører på den måde med, at man kan bo i København og så stille op i Randers? Ja. Lad os nu til Randers. Jamen det er det. Altså min tidligere kollega fra Aarhus, Nikolaj Vammen, som kalder sig en stolt aarhusianer og flink fyr ellers, han bor på Østerbro, tror jeg det er, i dag, i hvert fald i København. Så det bliver i gåsøj mere og mere normalt. Og jeg forstår dem måske godt lidt. For jeg forstår godt, det er svært at være familie og så bo langt væk. Altså jeg plejer altid at sige med glimt i øjet, mine børn kalder mig heldigvis stadig far, og ikke hvem er den mærkelige mandmor, der kommer ind ad døren. Altså, så, fordi jeg ser dem selvfølgelig ikke så tit, som jeg ellers ville gøre. Men for mig er der altså bare det der med, du kan ikke repræsentere et område godt nok, hvis ikke du bor der. Det kan du bare ikke. Og det må folk jo så selv afgøre, for det er jo det gode ved demokratiet. Men så må vælgerne så afgøre, kan du eller kan du ikke? Og der er det så, at jeg appellerer til det ene, og så må andre jo appellere til det andet. For selvfølgelig er der en forskel. Og nu fristes jeg til at spørge, og det kan være inspiration for andre politikere, der giver med. Hvordan får du dit privatliv til at hænge sammen, når du skal tilbringe så mange dage i København? Jeg har en ekstremt forstående hustru, og det tror jeg er meget, meget vigtigt. Fordi det er simpelthen bare at gøre det. Og så må du have en have med primært kun græs. Jeg har ikke nogen bede i min have, fordi det får jeg aldrig set til på nogen måde. Så det, altså, du giver selvfølgelig køb på noget, men hvor du så samtidig har også kvalitetstid, når du så endelig er hjemme. Jeg prøver at være der så meget som muligt for mine børn, altså endelig er hjemme, altså lægge mobiltelefonen så langt væk som overhovedet muligt, så du ikke kan se den, og så bare være der for dem. Fordi når du ikke er der ved det hver dag, så må det være kvalitetstid, når du så er. Og hvor mange dage har du i gennemsnit på en uge hjemme i villaen i Assentoft? Jamen det er 3 dage. Det er 3 dage. Det er, jeg kommer hjem fredag aften, og jeg plejer altid at have en aftale med min 5-årige datter, eller snart 5-årige datter, om at jeg skal være der før Disney Show. Så det er kl. 19 om fredagen, så er vi der, for så ser vi Disney Show sammen. Jeg har en søn, der snart fylder 2. Så ser vi Disney Show sammen, og så ligger jeg dem i seng, og så er jeg sammen med dem lørdag, søndag og mandag, altså mandag aften, og så tager jeg afsted til København tirsdag morgen. Så i København tirsdag morgen til fredag aften. Så det er selvfølgelig nogle dage, men det er så de dage, hvor jeg også får arbejde igennem, så jeg også har så meget fritid som overhovedet muligt i weekenden. Og betyder det så for, at vi kan have Michael Aastrup Jensen i Folketinget, at vi skal bevare Tirstrup Lufthavn derude i Aarhus, så du kan komme frem og tilbage? Det er jo derfor, jeg blandt andet også er glad for at bo i Assentoft, fordi så er jeg nemlig tæt på Tirstrup Lufthavn. Så jeg tager enten flyet, som jeg gør forholdsvis tit, eller også færgen. Den tager jeg også en gang imellem, fordi de kører sydover. Det overgår jeg ikke. Jeg tror, at de folk, som ligesom mig, som også er i København mange tit, altså sydover, det er det værste. Så færge eller fly, det er jeg rigtig glad for. Og ikke mindst Tirstrup Lufthavn prøver jeg at hjælpe så meget som muligt, for jeg synes faktisk, det er rigtig vigtigt, at vi har en lokal lufthavn. Og jeg må jo give dig ret. Altså, når jeg har møder i København, som jeg ret ofte har, så tager jeg færgen, for jeg skal ikke risikere at komme for sent. For skal jeg ned i sydover, jamen, så er der stor risiko for, at der er sket uge eller andre ting. Lige præcis. Michael, hvad skal vi så forvente, hvis vi vælger dig ind i Folketinget her for en ny 4-årig periode? Har du nogle punkter, som er vigtige for vælgerne, du vil nævne? Jamen altså, i forhold til E45, en ting er, at vi har fået lavet en politisk aftale, men nu skal vi udmønte den i lovgivning bagefter, og det skal vi gøre lige efter folketingsvalget. Og derfor vil jeg selvfølgelig love, at der er det, jeg sørger for, at vi får fremrykket det, får det ordnet så hurtigt som overhovedet muligt, og får noget lovgivning, så det ikke kan ændres igen. Dernæst så er der spørgsmål om Østbroen, som jeg også synes er rigtig vigtigt. Det er ikke bare noget, der vil hjælpe den nordøstlige del af Randers. Den vil også hjælpe Djursland rigtig meget. Og der vil jeg også kæmpe for, at vi får sikret en så nem tilførsel eller tilkørsel til motorvejen som overhovedet muligt. Så der også heller ikke bliver den der skævrydning, som der er i Randers Kommune i dag. Og så ikke mindst også, at vi fører en stram, men fair udlændingepolitik. Altså, det gælder om at finde en balance, hvor du får sørget for, at dem, der kan og vil Danmark, at dem er der plads til, men dem, der ikke vil Danmark, dem, der er kriminelle, dem, der afviser asylansøgere osv., dem skal vi have ud af landet så hurtigt som overhovedet muligt. Og så er der selvfølgelig hele integrationsspørgsmålet. Vi har rigtig store problemer med integration, ikke mindst i Aarhus. Og der skal vi have gjort noget håndfast, men klart omkring det. Og det er noget af det, vi også skal have gjort. Og sidst, men ikke mindst, bedre balance. Altså, som jeg sagde, så er jeg rigtig glad for de statsarbejdspladser. Men der, vi mangler noget, det er i forhold til uddannelser. Jeg synes, at uddannelser skal ikke bare være i de to store metropoler, Aarhus og København, men også uden for de byer. Og det er noget af det, jeg synes, næste runde skal være. Det skal være uddannelsespladser, som for eksempel kan læse også i Randers på videregående uddannelse, men også i Grenaa for eksempel, så skyld. Altså byer uden for Aarhus, for det kan du godt gøre. Det gør du nede i Syddanmark i stor stil i dag. Sønderborg, i Herning osv. Det skal vi også kunne gøre i den østjyske del.
Ja, så lad os lige tage de her punkter. Nu havde du heldigvis et par større emner oppe, også ikke kun de nærpolitiske ting. Men lad os tage det her med flygtningene og indvandrerne. Hvad er grunden til, at I i Venstre er begyndt at gå så hårdt til flygtninge og indvandrere? Det lyder nærmest som Dansk Folkeparti. Venstre ville jo ikke have snakket sådan for 20 år siden. Nej, men det er fordi, vi ikke havde i hvert fald ikke erkendelsen omkring problemerne for 20 år siden. Fordi problemet er, at grunden til, at vi står med de integrationsproblemer, som vi gør nu, er fordi man havde en for, skal vi sige, løs udlændingepolitik i 80'erne. Og op igennem, op til 90'erne endda også. Og det var først i 2001, at vi begyndte at stramme op i forhold til udlændingepolitikken. Og det mener jeg, at vi skal gøre. Fordi ja, jeg vil rigtig gerne hjælpe så mange mennesker som overhovedet muligt, men jeg vil gerne gøre det så tæt på, hvor de bor. Det nytter ikke noget at tro på, at vi bare kan åbne grænserne op. Vi har millioner på millioner af flygtninge og migranter, der gerne vil til Europa. Vi kan hjælpe dem alle sammen. Så lad os hellere hjælpe dem tættere på området. På den kan vi faktisk også hjælpe 45 gange så mange, som vi kan hjælpe en for herhjemme i Danmark. Bare for kroner og øre. Så jeg har kæmpet meget for, at vi stadig bliver ved med at bruge rigtig mange penge, og vi er et af bare fem lande i verden, der bruger 0,7% af vores BNI på udviklingshjælp, blandt andet til sådan nogle flygtninge i nærområdet. Og så skal vi også have sendt de afviste asylansøgere hjem. Det er vi heller ikke helt gode til endnu. Og så også integrationen. Og grunden til, at jeg gør det er, fordi vi simpelthen kan se, at der stadig er en udfordring i forhold til integrationen. Men i nærområderne taler vi så om, at det er lande tæt på, lad os da Syrien, det er jo en af de nye eksempler. Er det så Tyrkiet, der skal træde til og så have flere, end de har i forvejen? For de har allerede adskillige millioner flygtninge i deres land. Og kan de her nærområder overhovedet holde til det, hvis de skal bevare deres lande, som de er? For de er jo også ret utilfredse med alle de flygtninge. Korrekt. Og det er rigtigt, at hvis du kigger på Libanon og Jordan, så har de rigtig mange flygtninge, og for den skyld også Tyrkiet, som har lidt over 2 millioner af det officielle tal. Så det er rigtig mange. Tyrkiet kan godt stadig ikke have nogle flere, og de får også jo penge for det af EU, for der er den her såkaldte Tyrkiet-aftale for det. Men jeg tænker, synes jeg faktisk, at vi skal kigge øst på. Det vil sige, at vi skal kigge på den nordlige del af Irak, som er den kurdiske del af området. Jeg har selv været der og besøg de såkaldte lokale regering, og de er faktisk klar på også at hjælpe flere flygtninge, og også mens de får lidt penge for det. Så det er noget af det, vi fra dansk side kigger på nu, det er, at hvis de får lidt flere penge, jamen, så kan de tage endnu flere flygtninge. Fordi i stedet for, at de skal rejse mange, mange tusind kilometer over Middelhavet og så videre, så lad os hellere prøve at hjælpe dem på ordentlige vilkår tættere på lokalområdet. Så nogle dele af Irak, det er en af de steder, vi kigger på i øjeblikket. Jamen er det ikke bare også i Europa, der klynker lidt? Fordi hvad kommer der til Europa? 1 million flygtninge på et år, og hvis vi tager Tyrkiet, der har 2 millioner, og hvis vi tager nærmere, ja, så er det jo langt flere, end vi har i hele Europa. Og men da Tyskland holdt sin berygtede, kalder jeg det, Merkel-tale tilbage i 2015, kom der 1,1 millioner mennesker i løbet af få måneder. Og så lukkede man grænsen. Det var først, da man sagde, alle er velkommen, så var man ud af 1,1 million gjorde det. Så var alle ikke velkommen, fordi det er altså uanede mængder af mennesker, som gerne vil migrere. Vi skal ikke glemme, at hvis du står nede i en afrikansk land, som har det fattigt, og hvor du er arbejdsløs, så er der bedre perspektiv i at bare have et liv og arbejde i gåsøjen i Danmark som flaskesamler. Som flaskesamler. Altså, man tror, det er løgn, men det er FN's fattigdomsgrænse er $2 om dagen. Der er rigtig mange millioner mennesker, der lever under den grænse. Du skal ikke samle ret mange flasker for at få $2 om dagen. Og det er jo en helt anden verden, vi lever i. Og derfor skal vi selvfølgelig, i stedet for at prøve at få Afrika på fod, og det gør vi også, i stedet for at vi tror, vi kan hjælpe dem heroppe i Europa, fordi det er så mange millioner mennesker, vi ikke kan håndtere det. For nogle år siden, der havde jeg faktisk en dame i studiet også, der var lidt inde på den her problematik. Hun var vant til at arbejde i Afrika, nogle af de afrikanske lande, og fortalte, hvordan familierne faktisk sendte den ældste afsted i nogle vakkelvogne, både nogle gange for at se, om de kunne nå til Europa, og så sørge for at sende penge hjem til familien, for det var langt flere penge i, end hvis de egentlig havde et arbejde dernede, eller fik videreudviklet deres eget land. Ja. Og hun var faktisk inde på, at man skulle helt få sat en stopper for det, og så i stedet for bruge fokus på, at man investeret i noget virksomhed, og at der ligesom kom gang i de her lande, så der ikke var nogen grund til at rejse ud, så de ikke havde den her høje arbejdsløshed. For det ene ting er jo flygtninge, der flygter fra krig, det giver jo mening, men der er jo, som du var inde på tidligere også, mange, der flygter udelukkende bare for at komme til at have et bedre liv og kunne forsørge familien hjemme i Afrika. Fuldstændig rigtigt, og det er faktisk det, vi så prøver på nu med vores udviklingsstøtte. Mali er et rigtig godt eksempel. Mali er et land, som er et kæmpestort transitland. Rigtig mange skal gennem Mali for at komme nordpå, for at komme over Middelhavet. Så hvis vi kan på en eller anden måde få dem stoppet i Mali, altså det vil sige både
borgerne fra Mali, men også borgerne, der prøver at komme igennem, at her er der altså en chance for et liv, hvor du kan få et job og alt muligt andet, jamen så stopper du, så tager du ikke længere nordpå at risikere livet for at komme over. Så der har vi brugt rigtig mange penge på at skabe arbejdspladser, få industri og alt muligt andet op at stå, og det er faktisk lykkes. Vi kan faktisk allerede nu se, at det er markant færre, der rejser igennem Mali for at komme nordpå op til Libyen og andre steder. Så det er noget af det, vi vil blive ved med, og det er det, vi prøver at presse EU til også at gøre. Og vi prøver også at presse USA til, men siden Trump er kommet til, så har de trukket sig mere og mere væk, desværre. Men resten af EU i hvert fald, og det er noget af det, som man prøver at kalde sådan Marshall-hjælp, jævnfør det, amerikanerne gjorde til Europa, altså for at bygge Europa efter, at Europa var blevet sønderbumpet. Så prøver vi lidt det samme, kan man sige. Ikke fordi Afrika er sønderbumpet, men bygge industri op af ingenting, sådan at der er nogle arbejdspladser. Og det ser heldigvis ud til at lykkes. Så det prøver vi mere og mere. Det kræver at undgå den store korruption, der i hvert fald er i de her lande, for det er jo der mange af de udviklingspenge, der er sendt afsted, er ind i hvert fald i mange tilfælde. Når vi taler omkring FN, som jo et eller andet sted kommer til at spille en rolle, når vi snakker om at sende flygtninge hjem og i det hele taget tage imod flygtningen, for der findes jo en konvention, der siger, at det skal vi faktisk gøre. Det skrev vi alle sammen under på for mange, mange år siden. Er det tid til at tage et opgør med FN omkring nogle af de her punkter? Lars Løkke var inde på det før sidste valg, at det måske var på tide, han har så trukket det tilbage igen, men er det noget, du kunne forestille dig? Altså, vi respekterer alle internationale regler, vi har skrevet under på. Og det er fordi, som et lille land, er det vigtigt, at vi har nogle internationale spilleregler, for ellers bliver vi bare trynet af nogle af de store lande. Så vi vil gerne gå til grænsen af de konventioner og regler, der er, men vi vil ikke gå over grænsen. Altså, vi vil ikke ophæve nogle konventioner. Det tror vi ikke, der kommer noget som helst godt ud af. Fordi så er det lige pludselig bliver kaos, uorden osv. Men vi vil rent gerne redefinere nogle af dem. En af eksemplerne, det er i forhold til Europarådet, som vi er medlem af, og vi havde formandskabet for sidste år. Men der var vi inde og prøve at se på, hvad kan vi gøre i forhold til menneskerettighedsdomstolen, at de ikke bare, kan man sige, åbner op for alle mulige ting. Og der har vi faktisk fået held til en såkaldt Københavnererklæring, som nu begynder at sætte nogle rammer for, hvad menneskerettighedsdomstolen kan og ikke kan. Fordi vi oplevede lidt, at domstolen blev lidt politiserende. Og det skal den ikke være. Det skal være en fin domstol, der skal håndhæve reglerne, men den skal jo ikke gå ind og sidde og blive sådan et mini et eller andet europæiske overdommer, så at sige. De skal være dommere, og det skal de være gode til. Så det prøver vi på, og det synes jeg også, vi har fået held til. Nu nævner du Menneskerettighedskommissionen. De lande, der skiftes ud blandt landene jo ofte, dem der sidder her, jeg ved ikke, hvor ofte det sker, men der skiftes i hvert fald ud. Og jeg kan huske, nogle år siden, der sad jeg faktisk og undrede mig lidt over nogle af de lande, der var der. Det var Kina blandt andet. Jeg kan ikke huske, om Nordkorea også var i blandt. Men der var i hvert fald nogle lande, hvor de absolut ikke respekterede menneskerettighederne. Hvordan kan sådan nogle lande komme ind og skulle sidde og vurdere, om Danmark for eksempel overholder menneskerettighederne? Nu Danmark heldigvis også lige kommet med i Menneskerettighedsrådet, og det er vi nu for 2 år, tror jeg det er. Vi er lige kommet ind. Og vi prøver faktisk at lave lidt over på det der. Altså et eksempel er, at der er et såkaldt punkt 7 på dagsordenen hver eneste møde, som handler om et land, og det er Israel. Ingen andre lande, altså Saudi-Arabien, Kina, ingen andre lande har et fast punkt. Det har Israel. Hvor man simpelthen bare skal svine Israel til, åbenbart. Og ja, der er mange ting at tale om Israel, men Israel skal jo ikke være i særstatus negativt i forhold til alle de andre lande, fordi det er der ingen grund til. Og derfor har vi faktisk kæmpet imod det, og sagt, at hver eneste gang, der er et punkt nummer 7, og det er der så hver gang, så vil vi af princip simpelthen stemme nej til det hele. Vi vil gerne diskutere Israel, men det skal ikke være på sådan et negativt fast punkt. Og det er noget af det, vi prøver på, men det er svært, fordi det bliver brugt som sådan en geopolitisk alt muligt ting. Ikke? Og det er rigtigt, altså Gaddafi har været medlem af det der råd, før han jo så blev dræbt, men der er noget til at grine over der. Men altså, vi prøver at arbejde for det indenfra, og nu prøver vi så at reformere det derindefra. Michael, jeg bliver ganske enkelt nødt til at afbryde dig. Vi kan ikke nå mere i det her program. Men hvad siger du til at kigge forbi igen næste uge? Jamen, det er mere end klar til. Jamen, så tager vi snakken op der. Aftale. Dermed er vi nået frem til vejs ende af det politiske magasin Indenfra. Jeg vil gerne sige tak, fordi I kiggede med. Og jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge, når Michael Aastrup Jensen vender tilbage.